I dette lille sjove projekt laver vi en karusel. Og til dette skal vi bruge nogle materialer. Vi skal bruge to stærke magneter, et 1,5 volt batteri, noget til en spole. Magneterne stiller du den vej, som de hopper op på saksen, er det den rigtige vej. Det samme gør du med batteriet med minussiden nedad. Placer magneterne i midten og få den til at stå. Så folder du dit kobbertråd, så det kommer til at ligne den spole her. Med den lille spidse knude for oven. Kan vi lige prøve at sætte den ovenpå, og den vil køre rundt. Den skal så pilles af, og de to bøjninger, der er lavet for neden, puttes lige rundt om magneten og op, så den ligesom er spændt fast, men alligevel er luft til, den kan køre rundt. Giv den et lille skub, og den kan dreje rigtig hurtigt rundt. Så skal vi have lavet toppen til vores karusel ud af karton. Designer selv en cirkel, der passer, klipper ind til midten og limer skråt ind over. Laver 6 huller og sætter snore og 6 perler på. Og en lille tværpind igennem øjet på spolen, som du så sætter ovenpå. Giv den et lille skub, og den vil køre rundt, inden den vil tage lidt mere fart og køre pænt stærkt rundt. Og der kan den så stå til batteriet er brugt op. Er det sjovt? Og her kan du se andre muligheder for at lave noget andet, der kan dreje rundt. Her er der to, der står og danser.